A person edit. Vi gør det langt i tegn, ikke kan ule. Vi synger vanlig vang, der hvordan går det kan ge. Vi jo nogen gang, det må høre, at jeg vil. Men hun må ramme siden, bare om det ikke er ge. Der tager den lille tid på mig, der børser gik den dag. Der må tage kisen, pen vil det, det nu tjern til det. Draka lang si dambom lane, jeg tog var lukke. Jeg tog til at på ne og karlo.